Du må gerne klappe den. Var det godt nok klappet? Hej og velkommen til Røgvinder-rapporten. I dag der er vi taget til FDF Svenninge Forborg, hvor de har computernet. Der er sådan et 24-timers gamer-event. Og jeg har aldrig rigtig prøvet at spille før, men det skal jeg på i dag. De spiller lige herinde. Kom med! Det er fuldstændig ligesom jeg forestiller mig, det er til sådan noget LAN party eller computernet med. Vi er kommet indenfor til det her game event, og jeg har måske sagt, hvad jeg synes om det, eller tænker om det. Og vi har fundet dig, Mads. Du er en af dem, der står for det her computernet. Kan du lige fortælle lidt om, hvad det er for noget? Det er jo egentlig bare et gaming arrangement, et gammeldags LAN party. Hvor det er, at ungerne mødes og har deres computer med, og så hygger vi os bare i nogle timer. Så der er ikke noget vildt og fancy, kan man sige, over det. Det er sådan helt afpræst bare et event, hvor man tager sin computer med, og så sidder vi bare og hygger os og spiller nogle spil sammen, og lidt hver for sig og sådan noget der. Så det er jo en grove træk, det der går ud på. Så skal jeg bare i gang med at spille noget. Skal jeg bare ud og opleve det? Ja, det skal jeg. Skal du prøve det? Ja. Hvad skal jeg prøve? Synes du, skal prøve den her trommemaskine hernede? Det vil jeg gerne prøve. For den er vildt sjov. Og det er sådan noget, alle kan finde ud af. Og så kan vi lige se, hvordan din motorik er. Ja, jeg håber, den er god, ja. Men jeg kan da have min tvivl. Jeg følger lige lidt med her i, hvordan du griber tingene an. Jeg ved ikke, hvad skal jeg forvente, Magnus? Altså, jeg spiller jo musik, men jeg har aldrig spillet sådan noget her. Jeg har spillet en lille bitte smule Guitar Hero, men virkelig ikke ret meget. Er det den her? Ja, eller? Nå, den der. Det går overraskende godt. Jeg kan godt føle, der er lidt rytmik i det. Så det er meget godt. Så hvad skal den her? Det er meget stille og roligt. Ah! Magnus, jeg kan slet ikke følge med her. Jeg føler bare, at hele skærmen gør sådan her lige nu. Øjnene bare. Nå, men så er det dig. Jeg synes, det gik helt vildt godt lige i starten. Og så synes jeg, at det her det var rigtig svært lige pludselig. Jeg føler, jeg er sådan helt varm i hovedet. Nu skal vi spille Mario Kart. Så det bliver spændende. Jeg har fået Mario hatten nu. Det må betyde, at jeg vinder. M for Martin. Skal jeg være street, Martin? Det er det her, så der er nogle ting her. Oui, oui. Baguette. Nu skal vi spille mod nogle af de unger, der er, eller børn. Hvad er I? Er I pilte? Hvad er I venner? Jeg er venner. Det bliver sjovt. Hvad hedder jeg? Hvor er der? Nej, hvordan gør jeg det? Ja, det kan jeg slet ikke finde ud af, Magnus. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af det. Ja. Men hvordan kan I holde til at sidde og spille 24 timer? Altså, mine øjne er allerede sådan helt mærkelige. Og helt vildt trætte efter at have bare spillet en halv time. Altså, de ser da kæmpe ud. Det ligner sådan en monster truck, jeg kommer til at køre i nu, Magnus. Det giga hjul på den der mikro kart. Nej! Nej, hvor dårligt. Det, man trykker, at man vil køre for tidligt. Ej, Magnus, jeg er nummer 7 nu. Jeg ved slet ikke lige, hvad der gik galt der. Nej. Det her det er bare ikke min bane. Jeg kan virkelig godt mærke, at det her det er godt, hvis man kan finde ud af at drifte i det spil her. Så er man virkelig bare... Så er man bare bedre stillet, end hvad man ellers... Og hvor er jeg henne? Og der mistede jeg min taleevne igen, fordi jeg er simpelthen bare for koncentreret til at spille det her spil. Jeg fører, og jeg er ret langt foran, men jeg kan stadig ikke finde ud af at snakke og køre på samme tid, Magnus. Men det går godt. Jeg kan overhovedet ikke multitask, Magnus. Jeg kan slet ikke finde ud af at kommentere og spille på samme tid. Men jeg er ret god til det drifting der. Det fungerer for mig. Men nu afslører jeg selvfølgelig også min allerbedste tricks lige for min konkurrent, og det er måske ikke så smart. Jeg vinder mig 1, Magnus! Hvor er det godt. Hvor er det fedt. Godt spillet. Det var sjovt. Det gør jeg. Det er sjovt. Tak for spillet. I må ud og game videre. Spis nogle chips. Jeg har sat mig her hos Kalle, og jeg trykker på kryds. Og jeg ved ikke, hvad skal vi lave, Kalle? Vi skal spille et spil, der hedder Big Crown Showdown.
Ja. Så sådan ligesom, har du nogensinde spillet på PlayStation før? Eller er det bare... Jeg har engang spillet noget GTA, tror jeg. Nå. Ja. Hvad gør man? Du hopper på kryds. Ja. Du slår på firkant. Så tager du skjold frem på den her. Nu går vi ind i spil. Ja. Hvis du ikke følger med kameraet, så dør du. Okay. Og fedt. Så kan vi så også dræbe hinanden. Okay. Okay, kan vi lige blive med at dræbe hinanden til at starte med? Okay. Okay. Lad os sige, de første baner laver vi. At man, der kommer sådan en lille timer, okay, og hvis man ikke kommer ind... Ej. De der, de har tre hop. Hvis man hopper på dem to gange, og hopper på dem en tredje gang, så dør man. Det var skide godt, jeg bare trykkede kryds alt, jeg kunne komme til det. Magnus. Har man kun 5 liv? Man har 5 liv. Okay. Heroppe i toppen. Og så er man bare færdig. Du kan se, hvis jeg dræber dig, ja, så får jeg point. Nå, fedt. Tak for det. Det var pænt, at jeg kan det. Og så når man slutter med for eksempel 4 liv, så får man 4 point. Hvis du slutter det med 2 liv, så får du 2 point. Det er et meget sjovt koncept. Skal vi begynde at slå hinanden nu? Ja, det ved jeg ikke, om vi skal. Okay, jeg kommer efter dig, kan jeg. Kan du komme væk? Kan du komme væk? Hej! Nej! Nej. Nu er 2 herude. Nå, nå. Er det ikke meget sjovt? Jo, det er meget hyggeligt. Meget hyggeligt at drikke. Det er ikke så, altså du sagde lige inden vi startede, at det er sådan et spil, man kan blive meget sur af. Ja, hvis man bliver ved med at drikke. Der føler jeg ikke helt, vi er. Er vi der ikke nu? Nej. Vi er ikke helt sur endnu. Nej, der er god stemning. God stemning. Ja, der er hoppestemning her. Er der hoppestemning? Ja. Nej, nej. Du kom på noget liv. Nej. Og du fik mange point der. Okay. Jeg er en fra. Ja, hvad hedder sådan noget? Halvvejs bagud. Nej, nej. Du begynder at være god til det her. Jeg er en fast learner. Så vent du? Ja. Nej. Det kunne faktisk ikke være mere tæt. Nej. Jamen... Det synes jeg var godt spillet. Ja. Tak for spillet, Kalle. Ja. Det var sjovt. Jamen, det var det. Du er en god lærermester og spilmester. Ja. Jeg synes, du kom hurtigt igen. Tak, tak. Nu er klokken jo 20:09, det er ikke så meget. Nej. Men skal I sidde og spille op den hele natten? Ja. Altså har I ikke taget soveposer og længere nogle dage med sådan noget? Jo, men det er sådan en reserve også. Det er sådan noget, der er pakket allernederst i tasken? Ja. Okay. Tak for spillet. Selv tak. Ja. Nu har jeg spillet lidt, jeg har vundet lidt, jeg har tabt lidt. Jeg synes, det er gået overraskende godt, faktisk. Så jeg har fanget det rimelig hurtigt, faktisk hurtigere, end jeg havde frygtet og regnet med. Så det synes jeg har været fedt. Det er en god oplevelse. Nu vil Magnus og jeg takke af for computer og natten. Det synes jeg var helt vildt sjovt her. Hvad synes du, Magnus? Jeg synes, det var grineren. Ja. Meget sjovt anderledes arrangement. Det er helt fedt, så hvis man har mulighed for det næste gang, det bliver holdt, så synes jeg helt klart, at man skal deltage og være en del af det her fællesskab, de har hernede. Hvis I har lyst til at se nogle af de spil, jeg har spillet i fuld længde, og se noget af alt det, som de gutter her spiller, så kan I se det inde på Twitch under Computernat. Ikke? Jo. Jo. Fedt. Fedt. Cool. Tak for det. Selv tak. Nu er vi færdige.